snart er man i de lande, hvor man måske har haft en kultur, hvor folk egentlig spiser ordentligt og er rimelig slanke og sådan noget. Lige så snart de begynder at indoptage den vestlige måde at leve på, så går det galt. Og fødevareproducenter og andre, de er jo fuldstændig ligeglade. Det handler om at sælge nogle varer og tjene nogle penge. Det handler ikke om, hvad er sundt for mennesker. Det bliver folk overladt til selv. Ikke engang sundhedsmyndighederne går ind og gør noget ved det. Og det synes jeg er en katastrofe i virkeligheden, at man ikke gør det. Så der er det jo så noget andet, der får lov at styre, end det, at mennesket skal være i centrum. Og det bliver jo så økonomien, der bliver i centrum. Og det er simpelthen en katastrofe for hele verdenssamfundet, efter min mening. Altså, når jeg går en tur igennem et supermarked, jamen, så er der rigtig mange varer, jeg overhovedet ikke kommer i nærheden af, fordi de er fyldt med alt muligt skidt og møg, og det er ikke noget, jeg overhovedet ville købe. Og dem er der bare rigtig mange af. Så altså, i virkeligheden så behøvede man jo ikke det der vanvittigt store udbud af varer. Man kunne godt gøre noget andet også, ikke? Men igen, det handler rigtig meget om kroner og øre, ikke? Ja. Hvad er mad i virkeligheden? Mad er i dag blevet til sådan et samsurium af alverdens mærkelige ting, man hælder ned i kurven over i supermarkedet. Prøv at kigge i hinandens kurve, når I står der foran supermarkedet, så se, hvor meget der egentlig er mad i den her kurv, og hvor meget er der ikke mad. Og hvad er ikke mad? Jamen det er sukker, det er kager, det er sodavand, det er slik, det er chips, det er alle mulige forskellige ting, som man egentlig måske siger er fødevarer, man aldrig nogensinde har været ment som fødevarer. De indeholder ingen næringsstoffer, de indeholder måske en masse fedt, en masse af den type fedt, som vi dårligst kan tåle. De indeholder en masse for mange kalorier i form af sukker skjult i de her kager osv. osv. Alt det her ikke-mad, alt det her junk food. Det er altid svært med restriktioner, ikke? Men jeg synes da bestemt, at det ville være klædeligt, hvis der var lidt mere styring og en højere bevidsthed i forhold til sundhedsmyndighederne. Det synes jeg bestemt ville være en rigtig god ting.